har været en del udsolgt inde på min merch -shop. men alt det tøj, I på skærmen nu, er kommet tilbage på lager, så skynd jer at hoppe dig ind. I dag udforsker vi 23 nye tårne, svær og angreb, som vi skal bruge til at dræbe en hel hær af zombier og skeletter og andre monstre. Sidste video fik jeg 31 subscribers på en video. Det tror jeg sagtens, vi kan slå. Så alle, som ikke har subscribet, skynd jer at subscribe. Hej Creeper, det, her, det er det ikke en god idé. Vi går ned. Vi skal hurtigt ned herfra. Åh oh, nej, okay. Den Creeper, der var tæt på, men... Vi kom heldigvis ned til min helt egen underjordiske base! Og hernede, ikke? der har jeg alt, hvad jeg skal bruge. Jeg skal bruge nogle af de her øh, træningspuder. Så har jeg dem. Jeg skal bruge en kæmpestor arena, hvor der kommer monstre ind, og som lige om lidt kommer til at være vores teststed. Den kommer jeg også til at bruge. Så har jeg simpelthen også et kontor. Ja, bruger jeg ikke superduper meget, men herude, der kommer det. Nede på super nice. En chatting sted og super nice. Men det her ikke. Det er her, hvor vi har alle vores items. Det var det. Der er ikke flere items. Men det er det her, vi skal bruge. Og det her, det skal vi bruge til at craft 23 nye svær og spells og alt muligt sindssygt. Og jeg har en bog her, der viser mig, hvordan jeg crafter det hele. Og lad os starte med det simple. En lille bitte kniv. Det burde ikke være særlig svært, vel? Så vi krafter en lille bitte kniv, som er noget nyt. Iron dagger og alle de her svær, som jeg krafter nu, ikke? Dem skal vi bagefter ind i arenaen og teste på monstre. Det bliver så fedt. Men nu skal vi lige have craftet alle de her ting. Og der er, oh, okay. der er virkelig meget at craft her. Og oh, der er også et, hvad hedder det, et spyd flails. Jeg ved ikke, hvad flails er. Lad os prøve at craft et spyd sådan der. Og så flails. Og oh, jeg glæder mig så meget til at teste, hvad det her er. Iron flails. Nu er jeg kan ikke engang prøve at bruge det nu. Det er for sindssygt det her. Og så kan jeg også craft en eller anden battled Battle Axe, den har to hoveder, og præcis, så kan jeg Craft Forged Obsidian, Så er en helt ny slags Obsidian, som, hvad hedder det, øhm, som laver et nyt sværd, der sikkert er mega sindssygt. Men vi starter lige med at craft en Iron Battle Axe, og så skal vi lige hurtigt have det her, det her, og Netherite Ingot overvej lige, hvor sindssygt det her kommer til at blive, hvis vi gør sådan her, og så crafter en hel masse af det her. Vi crafter bare 10 stykker. vi crafter 10 styks, og med det her, ikke? så kan vi lave for eksempel, et obsidian svær Åh oh nej, det kommer til at, at slå rigtig hårdt Og, hvad kan vi mere? Vi kan også crafte nogle emerald ting Så hvor vi kan lave et emerald svær Hvad er det her overhovedet for noget? Jeg ved det ikke, og jeg kommer ikke til at stille spørgsmål til dig For det her det er for sindssygt, så vi gør sådan her Og, øh, så gør vi sådan her Yep, to af dem der Og et emerald sværd er nu lavet Sort of Thunder Sværet af torden Kan jeg lave lige nu Jeg kan også lave sværet af stormen Sværet af eksplosionen, og så kan jeg lave et tårn Et turret der bare skyder af sig selv. Det er for sindssygt. Arh, men, jeg havde ikke glemt alle de her ting, ikke? Vi kan altså også lave en netherite version af alt det her. Åh <laughs> oh, nej, det er for sindssygt. Okay, så i stedet for at vi har iron versionen. Så hvorfor... Åh, oh, vi har valgt obsidian battle axe. Vi har valgt obsidian versionen. Åh, oh, det er for sindssygt. Det er, for, det er okay. Det er lidt for sindssygt det her, føler jeg. Alle de her giver godt smut. De kan sammen godt smut. Vi har nu alt det sindssygeste obsidian gear. Åh, oh, yep. Yep. For at det ikke skal være løgn, så kan vi også lave det hele bare ud af Emerald. Og så skal vi teste, hvad der egentlig er bedst. Emerald? Eller Obsidian? Men vi er ikke færdige, fordi vi skal jo også have lavet de her sindssyge svær. Som åbenbart er sådan, at man crafter det. Yep. Sword of Thunder. For at det ikke skulle være løgn. Er Okay, så skal vi også have den her. Og der crafter vi simpelthen sådan en her, og sådan en her. Sword of Storms. Mhm. Mm og så til sidst, uh, den her med TNT rundt om. Er det en god idé? Er der nogen, der ved, om det her er overhovedet nogen god idé? og nu til at crafte vores helt eget tårn. Så hvis jeg gør sådan her, så crafter jeg. Jeg tror, jeg crafter bunden af tårnet. Yep, der er bunden craftet. Så skal jeg craft øh, toppen af tårnet. Og sådan der. Ja, tak. turret top. Og så slår man dem her sammen. Og oh, der skal vi faktisk lige hurtigt bruge nogle pile. 64, hvor der Jeg tror vi faktisk, at vi skal bruge en pile. Men vi gør sådan her. Sådan her. Og en pil. Jep Nu har vi tårn. Vi har et tårn, vi kan sætte ned det er lidt for sindssygt det her, vil jeg selv sige. Men skal vi egentlig ikke bare nu, der er faktisk flere ting i den her bog, der er nogle, de, de næste ting, ikke? det er sådan nogle magispells. Men jeg tænker egentlig, at vi siger, lige nu, så går vi lige ud og tester alt det, vi har indtil videre. Vent, prøv lige at se her, hvis jeg slår på den her, ikke? Prøv lige at se. Den laver også nogle effekter. Nej, hvor sindssygt. Og så tager vi den her obsidian spear. What? Flail? Okay, det er cool det her. Det er cool det her. Okay, åben arenaen. Åben. Okay, stop arena, start arena Start arena huh. Hej med jer Hej med jer Jeg har den her Okay, vi starter med obsidian sværet Okay, en To Prøv to slag død den her Okay, hvad nu hvis jeg hopper samtidig Ui Og to Okay, den døde stadig på to Emerald En To Åh, oh, skader de det samme Åh, oh, nej, der er der hopper Helt sikkert Helt sikkert Kom så Jeg tror faktisk, de skader lige meget Lad os prøve den her dækker her Come on En To Åh, oh, den skader også to Åh, oh, det ser ud om, at de er lige gode Sådan der, man kan, man kan slå ret hurtigt med dem her Kan den her også slå ret hurtigt? Åh, oh, jeg tror faktisk, det er gerne slår en lille smule hurtigere Det er også ret særligt, hvad med den her spyd her? Hvad kan spydet? Jeg ved ikke, hvad spydet kan, som, som de andre ikke kan oh! Men det var et slag Nå, det er bare skelettet, fordi den er ikke er lige så stærk Okay, men jeg tror, at spydet er lige så godt som de andre Hvad med den her flail? Hvad med den her flail? Okay, den er også selvfølgelig super nice og alt muligt Men, så gør vi sådan her og oh, arenaen, øhm, um, undskyld, undskyld, skulle jeg have haft noget armor på her? Skulle jeg have haft noget armor på? Okay, men jeg føler, at de her, det er selvfølgelig meget hygge og alt muligt, Så kommer resten af tingene. Resten af tingene ned med det her. Det er resten af tingene, vi har indtil videre. Okay, nu kommer der lige lovligt mange monstre. Øhm, um, okay, battle axe. Battle axe. Okay, kan jeg eventuelt lige gå op og stoppe den her? Prøv at høre. Jeg skulle måske have haft noget armor på nu, hvad jeg tænker over det. Og oh, sådan. Yep, nu har vi fuldt her på. Men så tænker jeg egentlig lige, at vi lægger alt det her op her, for dem har vi brugt. Så nu er der dem her tilbage. Og så er der vores tårn. Hvor er vores tårn? Ah, jeg lagde det her. Okay, helt sikkert. Sådan der. Vi kan nu igen, og jeg glæder mig virkelig meget til at prøve de her Sort of Explosion, sort of Storms og sort of Thunder. Okay, så nu siger vi, at vi er klar. Start arena. Start arena. Okay, den starter ret blødt. Måske skal vi prøve at se, hvor lang tid vi kan overleve med alt det her. Hur, okay, den er klar Den er død. Den her. De skader lige meget. Jeg føler, at de her, de her de er lige gode alle sammen. Okay, men okay, vi bruger sort of Storms. Ha! Ja, hvad for en fisk? af hvad for en fisk? Jamen, I flyver bare. What? Vent, vent, vent. Boop. Og boop, boop. Yes, farvel med jer. Og sådan der, op med Hvad? Det er jo for sindssygt, det der. Yep, og, men de falder ned og dør af fall damage. Prøv se. Okay, nu døde den så bare. Hvis jeg nu gør sådan der lige her, ikke? Så flyver den op. Falder ned. Flyver op. Og falder ned og dør. Og det er dumt der. Okay, så er explosion. Så er explosion. Kom her. Og der er TNT. Der er TNT. Og Come on, ah oh, den døde Okay, yep Øh, uh, okay Jamen uh, skal jeg så bare slå på alle dem her? Okay, jeg tror også måske, hvad hvis jeg slår mere på dem Okay, der er alt for mange explosioner Åh, oh, bliver jeg selv ramt? Vent, kom her Åh, oh, jeg bliver, okay, jeg bliver selv ramt Den dominé. Sword of Explosion, super god, men jeg ved ikke helt om den er super god Okay, Sword of Thunder Åh oh. Åh, oh, hvad? Okay, den er, den er god den er. Den er også god Øh, uh, ret sindssygt det her Okay, men problemet er, at jeg også selv bliver ramt, og det er lidt nederen. Og oh, jeg bliver selv ramt hver gang, jeg slår. Okay, okay, indtil videre. sort of uh, Storms, det bedste. Fordi prøv at se. Og oh, jeg, flyver ikke selv op her, vel? Nej, det gør jeg ikke. Det er det bedste. Åh, oh, jeg gør! Vent! oh, nej. oh, nej, alle de her ting virker også på mig selv. Jeg skal bare lade være med at gå ind i dem her. Jeg skal bare lade være med at gå ind i stormen, og slå. slår. Okay, um, Og oh, jeg faldt ned og døde min egen storm. oh, nej. Kom her, alle mine fede ting. Kom tilbage. Okay, det eneste, vi faktisk mangler test. Det er, øh, hvad hedder det, vores tårn her Hvis vi nu lige siger, hej zombie Yep Ha! What? Kan, åh oh. Ja, du rammer lidt mig, hvis du står der, åh oh, nej Okay, um. Okay, jeg kan også dræbe den Hvor mange slag skal den have, før den dør? Okay, ja, åh, oh, der døde den Okay, fair nok Hvad nu hvis jeg laver 500 af de der tårne, skal vi ikke lige prøve det? Åh oh, nej, er det en god idé? Er det overhovedet nogen god idé? Lad os prøve og sådan skete det, at vi fik uh, rigtig mange tårne <laughs> Og ikke nok med det, så fik vi faktisk også nogle af de her PET, som jeg kan vise jer lige om lidt, som er mega seje. Okay, start arena. Uh, hvis jeg nu placerer tårn her, og tårn her, og tårn her. Åh, oh, de skyder hinanden. Ha, <laughs> de skyder hinanden. Åh, oh, come on, tårne. Tårne. Haha, <laughs> nej. Kender I det, når jeres tårn bliver super hinanden og skyder hinanden? Ej, come on, tårn. Det er super meget ondt det der Hvad laver den der Åh oh, den skyder til Okay det går ikke. Okay hvis vi nu lader være at blive super hinanden Hvordan gør vi det her Hvordan gør vi det her Den er der Åh oh, nej Åh oh, nej tårn De her tårn kan bare ikke enes Altså det er super neden. Det er super neden. Jeg tror det eneste vi kan gøre For at de kan enes Det er hvis vi bygger dem Med forskellige højder Okay Så hvis vi nu gør sådan her så tror, jeg, så tror jeg faktisk, det ikke er dumt. Og sådan der. Og så måske den her med, med lidt længere nede Og den her skal så være endnu længere nede Og til sidst skal den her være helt nede Så har vi en lille Okay, de her to er lige høje Hvorfor lavede jeg dem lige høje? <laughs> Men det virker, tror jeg, hvis jeg bare lader være med at lave dem lige høje Så okay, jeg skal ikke gå ind foran Jeg skal ikke gå ind foran Så har vi en lille her Åh, <laughs> det er så dumt det her Der er ingen af der skal tænke på mig Nej, nej Ikke tænk på mig Jeg prøver bare lige hurtigt at udnytte det <laughs> Jeg ved ikke, om det her overhovedet er nogen god idé Men nu har jeg lavet et lille bitte tårn st sted. Okay, den står forkert. Ved du, den står der? Det er fint. Yes. Så jeg håber lidt, at uh, de ikke dræber hinanden. Og så håber jeg lidt, at der er ingen zombier eller nogen andre monstre, der kommer til at kunne røre mig overhovedet. Jeg står nemlig omme bag. Og jeg ved... Okay, yes. Jeg håber ikke, at det her kommer til at skabe kaos. Det gør det nok. Åh, <laughs> det bliver dumt der. Men jeg kan lide det. <laughs> der kan ikke være flere. Okay, det kan jeg faktisk godt. Det kan jeg faktisk godt. Der kan være en liter. Okay, lige der kan være egentlig... Åh oh, nej. Kan der være flere nogen steder? Der kan okay, ikke være flere Okay, der kan ikke være flere nogen steder. Okay, er vi klar? Uh, er vi klar? Jeg ved ikke om vi... <laughs> det er så dumt Okay, men vi fjerner den her. Vi fjerner den her. Du skal dø, jeg er ked af det. Men uh, jeg kan ikke rigtig bruge dig lige nu. Kan du lige smut? Åh, oh, yes. Gør vi sådan der. Og der var også en, var der ikke en her? Den der, den tror jeg også kommer bare til at skabe kaos. Nej, vent. Den sidder faktisk meget godt. Nej, den sidder faktisk meget godt. Vi gør også lige sådan her. Ved du hvad? Sådan der. Åh oh, nej, er vi klar? Er vi klar? Okay, hvis vi nu lige siger, uh, vi går lige hurtigt. Survival Start arena Start arena Og oh, der er to der skyder på hinanden Det er også uheldigt Det er også uheldigt Men det vigtigste er alt At de dræber hinanden Jeg kan ikke engang se noget Yes, ha <laughs> Der er ingen Okay, de der dræber hinanden Det er selvfølgelig også uheldigt Men der er jo ikke nogen der kommer til at Prøv lige at se den der Der er ikke nogen der kommer til at kunne røre mig overhovedet Kom her Kom var der nogen Åh oh, ja, der er mange piler Undskyld, oh. sorry Ha <laughs> Hvad er det her? Hvad er det her? Og oh, de stopper altså med at virke samtidig eller hvad? Virker det ikke? Jeg tror, at de alle sammen skal have redstone. Jeg skal give dem redstone. Det var noget, der stod noget med, at jeg give dem redstone. Hvordan giver jeg dem redstone? Åh, oh, nej, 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 den går efter mig, fordi jeg slog på den. Åh, oh, sorry. Jeg er nødt til at den. Åh, oh, nej, oh, nej, nej, Åh, oh, nej. Men virker det? Åh, måske bare fordi, de er ude af range. Åh, oh, det, det, er derfor. Det er bare derfor. Ha! Jeg skal bare ikke være foran. Hvad hvis nu jeg er her? Hvad hvis nu jeg står her? Yep. Yep. Det er mindre god idé, det jeg selv siger. Men øh, det er da meget godt at have sådan en total her af tårne bag en. Det, det er faktisk ret fedt. Men udover de der tårne, så har vi altså også nogle PET-tårne. Så hvis jeg sætter den her ned. Er det... Øh, hvordan er det, den her virker? Hvis jeg sætter dem her ned, skal jeg så give dem redstone? Åh! Ha! Vent, hvad? Bup! Bup! Åh, oh, kom her! Bup! Nu tror jeg, det er mine personlige tårne. Ha, de flyver! Nej, hvor dumt. Jeg kan lide det. Åh, oh, skal du dræbe mit tårn, eller hvad? Åh, oh, nej, et af mine tårn døde. Åh, oh, det er selvfølgelig uheldigt. Det er selvfølgelig uheldigt. Jeg har nu personligt tårne, der skyder. Det er lidt uheldigt, at de der tårne der, de ikke er højere end de er. Den der, den er meget god. Den er lidt højt op. Kan du ikke flyve lidt højere op? Men de der mega seje, de er bare la ret langt nede, så de, der, de her, de kan godt, altså de hjælper ikke sådan super meget, men det er ret sejt. De kan flyve rundt, og så angriber de alt rundt om mig. Det er altså heller ikke dumt. Det er også lidt sejt. Og oh, bare glem, hvad jeg sagde. Der er en helt deroppe. Men uheldigvis sådan en skudduel med, en, med et skelet. Hvem er bedst? Kom så. Hvem kan? Den missede. Og oh. oh, kom nu. Jeg ved, du kan. Det går ikke så godt for nogen. Der er ingen af dem, der rammer. Der er ingen af dem, der rammer. Åh, oh, det kommer til at tage så lang tid det her. Nu er jeg dræber nogen. Jeg dræber lidt af det hele imens. Klarer du den? Kom så, jeg ved, du kan. Er det svært hernede fra? Ja, jeg tror, det er svært hernede. Åh, oh, den ramte en. Ja. Den skal nok klare den på et eller andet tidspunkt. Men udover alle de tårne, så er der også noget mere. Der er nemlig alle de her fireball, flameburst, meteor shower, alt muligt af dem her, ikke? Og for at de skal være løgn, så har jeg faktisk allerede craftet dem alle sammen. Så nu har vi de her, og det er nogle spells. Det er sådan nogle magiske ting, og dem synes jeg også, vi skal prøve at bruge herinde. Hvis vi lige kan få lidt ro fra de her tårne her, ved du hvad? Jeg føler lidt, at jeg skal slette de her tårne. Så nu er det helt rent Men lad os egentlig bare prøve at starte den Sådan Og så lad os tage den første Boulder smash Oh, Åh oh. Ha Vent den angriber den Den kaster sådan en kæmpe stor sten efter den som bevæger sig Tror den bevæger sig Og prøv at se Så går den efter den i et kort stykke tid Det er så dumt Okay kan jeg ikke bare spænde den Okay det ser. Den er fin nok Den er bare sådan Okay den kan skyde langt kan man sige Men det skader ikke super meget Water bubble Oh. Øh, uh, hvad fik jeg? Conduit power water breathing Nå, no, jeg tror bare det gør Åh, oh, vent Nå, no, okay, det er fordi den, den havde mistet liv Ellers så tænker jeg lige, at jeg havde skadet meget Den tog kun to slag Men nu har jeg bare fået et eller andet uh, water breathing Earth strike Ha, what? What? Det ser cool ud, du der Okay, det skader virkelig meget Jeg kan bare spamme den Kom her, og oh, jeg skal ellers være Sådan der, man skal lige være det rigtige antal uh, skridt væk fra den Før det virker Kom on, Ah, den er vel okay. Fireball, lad os prøve fireball. Ur. Uh. Oh, ja. Bum. Den der. Okay, det ser da cool nok ud. Vi kan bare skyde alle mulige ting efter folk. Ja, den er også fin nok. Tornado. Okay, den kender vi. Den kender vi. Shelter. Ha! Vent. Undskyld, øh. Jeg vil gerne fra Shelter. Den er måske meget god, hvis man er ved, lige ved at dø, så kan man bruge den, ikke? Men øh. det ved jeg ikke helt. Okay, yes, øh. Yes, kan jeg lige hurtigt. Okay, okay. Yep. Jeg vil gerne lige være her. Jeg vil Okay, måske er Shell ikke dumt. Åh, oh, jeg er død. Okay, vi er tilbage nu. Lad os prøve resten. Flame Burst. Ah, hvad? Hvad er det der? Er det sådan en efterfølgende? Oh, what? Det er sådan en efterfølgende. Åh, oh, nej, hvor sindssygt. Jeg, jeg laver bare dem her, ikke? Og prøv at se. Så følger de bare efter folk. Nej, hvor sindssygt. Kom så ud og fang et eller andet. Okay, den skal nok være tæt. Og den hopper. Jeg har aldrig en hoppende blaze. Okay, så gør jeg bare sådan her. Så så følger du bare efter den der Nej, hvor sindssygt, den er faktisk god Windrider Ha! Huh? Hvad hedder det? Slow falling, jump boost 6 og speed 3 Nej, hvor sindssygt Ha! Huh? Det er ikke dum What? Okay, den er faktisk ret god Meteor shower Ha! Huh? What? Kom Okay, det er sindssygt Det er sindssygt Lightning strike Den giver god mening Den giver god mening den har vi brugt Water bubble, Den har vi også brugt tror jeg Var det ikke den vi brugte? Nå det var det Og freeze Nej Så bliver de bare Og oh, vent kan jeg så bruge et eller andet Flame burst samtidig Vent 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 Øh freeze Kan jeg så bare bruge flame burst Eller øh Okay den rammer også mig Ja det er selvfølgelig uheldigt Vi har et halvt liv Nej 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 Vi har et halvt liv Vi har et halvt liv Okay det er det godt Øh shelter Har vi shelter Flame burst Flame burst det hele Flame burst det hele Åh oh, jeg tror jeg dræber mig selv Vi mangler faktisk kun to Nej, tornadoen har vi prøvet, har Hvor er den der? Okay, vi mangler faktisk kun en så. Så mangler vi, øh, hvad hedder den? Den hedder Field of Regeneration. Så får man Regeneration der, hvor man er. Nej, hvor sindssygt. Flame Burst, den synes jeg er mega sej. Freeze synes jeg også er ret cool. Den her Wind Rider. Prøv at se. Den synes jeg er virkelig sej. Det er nok de tre, jeg synes der er sejst. Den her. Og prøv at se nu, så mister vi liv, ikke? Regeneration. Prøv at se, så regenerer vi bare alt muligt liv. Hvis vi står herinde. Okay, det er sindssygt. Det er for sindssygt. Lad os lige prøve at tage noget mere skade. Men hvor lang tid regeneration? Vi har regeneration 3 i 16 sekunder. Vi kan jo ikke dø. Vi kan jo ikke dø. Jeg vil faktisk gerne prøve noget nu. Nu har vi ret gode ting. Vi har taget den der regeneration ting med. Den der shelter, flame burst og wind strider. Og så burde vi egentlig være klar til at starte arenaen. Og så se hvor langt vi kan komme. Det synes jeg egentlig kunne være ret sjovt at se hvor langt vi kunne komme. Fordi... Vi har jo altid stoppet den på et tidspunkt, men det ser ud som om, at det faktisk bliver sværere og sværere for hver, øh, hvad hedder det? For hver gang, at vi har dræbt alle sammen, så kommer der blazes og skeletter og alt muligt. Jeg vil gerne prøve at se, hvor langt vi kan komme. Og hvor du hvad? Jeg har ikke noget armor på. Så jeg skal se, om vi kan komme så langt som muligt, eller hvor langt vi overhovedet kan komme, eller kan vi klare det her, eller hvad sker der? Men vi har altså intet armor, og det kommer til at blive svært der. Nu, Jeg slår dem en gang, fordi så håber jeg, at de. Åh, så gør jeg sådan her. Åh, oh, jeg falder selv op. Det var også uheldigt. Jeg skal prøve at lade mig selv falde op, eller flyve op, fordi det, er sådan lidt... det skader ret meget. Kan du falde op igen? Eller jeg vil lige sige falde op. Jeg tror ikke, der er noget, der hedder det. Men jeg tog nemlig også den her obsidian, det her obsidian svær med. For jeg overvejer faktisk lidt, om det er bedre. Prøv at se, det skal kun have to slag. Det er som om, det faktisk er lidt bedre. Problemet er nu bare, at øh, jeg, har, jeg har allerede mistet lidt liv. Men så er det godt, at vi har Windstrider. Og oh, så er der den der. Kom uh, come on. Der, yes. Ved du hvad, jeg tror faktisk, at jeg allerede er byttet rundt på det her svær. er den der Swords of Storm, ikke? Den er selvfølgelig meget god og sådan noget. Men jeg tror nærmest, at den her den er bedre. Den her, den er nok bedre. Åh, oh, oh, okay, okay. Field of Regeneration. Field of Regeneration Og så kan vi måske bruge nogle Flame Burst Flame Burst Sådan der efter en Åh der er mange monstre lige nu Er det her en god idé? Eller er det her nogen god idé? <laughs> Åh oh, nej oh, nej Hvad kommer der efter Blazes? Jeg tror jeg ikke engang jeg er nødt til noget efter Blazes Okay okay Windrider. Windrider. Wind, Rider. Wind Rider. Den er faktisk ret god den der Wind Rider. Okay er du sindssyg, Jeg tror måske vi skal dræbe skeletterne først Det tror jeg er en, en god ting Og måske også Blazes Ja Blazes og skeletter skal dø aller først Come on Sådan der sådan her, okay, vi skal lige hurtigt bruge Field of Regeneration Field the Regeneration, den er faktisk vildt god Field the Regeneration, ikke? Den er faktisk vildt god Sådan der, væk med dig Og oh, come on, væk med dig Og dig, oh, nej, Blazes Blazes skal også væk, jeg føler faktisk, de er ret gode Og vi har stadig shelter, vi har 64, de har shelter nog, Og jeg tænker, de er ret gode til lige og sådan Hvis nu der sker et eller andet, man er lige ved at dø Eller sådan noget, så er det altid godt bare lige at have den der uh, hvad hedder det, den der, ja tak Og oh, come on Come on, åh oh, der er mange, okay jeg kan jo snart ikke være her mere Jeg kan jo snart ikke være i det her sted mere for bare monstre jeg tror... Åh, at... oh, der er mange monstre. Oh, nej. Oh, nej. Hvor lang tid kommer jeg til at gå over oh, det her? Jeg tror ikke engang, jeg kommer til at gå uh, ba, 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 Hvad hedder det? Filter Den der. Yes. Okay, det der skader mest på mig. Hvad er det? Det er nok skeletterne, tror jeg. Det skal læne der skyder langt væk fra. De skal dø rigtig hurtigt. Og vi dræber dem på to slag med det her svær. Jeg tror også med det andet øh, svær. Vi tror vi dræber... Der er ikke noget svær, der dræber dem hurtigere end to slag. What? Der er mange blazes jo. Der er jo alt for mange blazes lige nu. Og der er rigtig mange zombier. Men zombierne burde jeg godt kunne dræbe. de prøv lige at se. Jeg kan hoppe mega højt. Sådan der. Og regeneration igen. Og så skal vi bare dræbe dem her. Vi skal bare dræbe dem her. Der kommer jo hele tiden nye skeletter. Jeg ved ikke engang, hvordan jeg dræber. Åh oh, okay, men prøv at se. Jeg kan ikke engang være nogen steder, uden at skeletterne bare. Åh, oh, der er mange zombier. What, der er mange zombier. Men ved du hvad, det er faktisk ikke engang problemer. Zombier er ikke engang problemer. Det, er, det er dem her, der er problemer. Jeg tror, hvis jeg kan dræbe på et slag, er det ikke det? Ja, jeg dræber på et slag. Hvis jeg hopper samtidig, så dræber jeg på et slag. Så skal jeg faktisk lade være med at bruge det der Windrider. Så kan jeg bare gøre sådan der. se. Og oh, og oh, boingf. Come on. Nej. Åh oh, nej, det er dumt, Det er dumt. Uh, shelter. Nej. Nej, jeg er noget, lige ikke at bruge shelter. Åh oh, nej, der er en enderman. Kom her, enderman. Enderman, kom her. Er den sur? Jeg tror, den er sur faktisk. Sådan der, sådan ned. Sådan ned. Ah! Et liv, løb. Ah, den kommer efter mig. Den kommer efter mig. Ah, den kommer efter mig. Tak fordi I kigger på mig, ah, nej. Åh oh, nej, den kommer efter mig. Den kommer efter mig. Hvad gør jeg? Hvad gør jeg her? Rundt om. Hvad gør jeg her? Tak fordi I kigger på mig, Lassum. Jeg håber, I virkelig med Vi Hej.